Vi står foran Tuborg Fondets Grønne Torv. Det er en konstruktion, som ligger herude ved H Camping på Roskilde Festival. En konstruktion af 78 skibscontainere, som er blevet stablet oven på hinanden til en stor konstruktion, sådan en halvpyramideform med 12 containere på sit højeste. Og der er 31,5 meter op til toppen af containerne. Jamen altså, mine forventninger er sgu, at jeg har det godt deroppe. Helt sikkert. Jamen, jeg forventer selvfølgelig, at jeg kommer tættere på Gud. Det er jo klart. Altså, det er sjældent, man får lov til at være i så direkte kontakt med ham, som tilnærmelsesvis flyvende ud over en kæmpe slugt, så man bliver mindet om lige præcis, hvor langt der er til helvede, og hvor kort der er til himlen. Altså, jeg er skide højdeskræk i forvejen, så jeg regner stærkt med, at det bliver en vild oplevelse. Ikke så meget, jeg er bange, men mere, at hold da kæft, jeg kan starte det her. Jamen, oplevelsen er den, at man selvfølgelig går hen og afleverer sine dåser i panteindsamlingen. Og så bliver man taget imod hen ved indgangen til selve svævebanen, som er 502 meter lang. Og ikke bare én, vi har faktisk installeret 3 svævebaner, så vi kan sende simultant 3 festivalgæster herude fra campingområdet og ind på Indre Plads. Jamen det er 50 sekunders hæmningsløs tirsning, tror jeg muligvis, fordi jeg skal virkelig pisse. En lidt blandet oplevelse. Jeg synes, det var rigtig sjovt. Og jeg gik ikke hurtigt nok. Der var et øjeblik lige inden, hvor jeg stod og kiggede over afgrunden, hvor jeg tænkte, hvad nu hvis en af de her hipstergemser, de bare knækkede. Det var over al forventning, helt sikkert. Det var, jeg vil gøre det igen. Altså, jeg troede lidt, jeg skulle dø på et tidspunkt. Jeg kom bestemt tættere på Gud. Jeg føler, før var vi dis, men nu er vi nærmest dus.